Hej, nu skal I se, hvordan I tilføjer denne her kanal, som jeg har lavet til jer, som hedder 6. i engelsk. Hvordan I finder den og eventuelt tilføjer den, sådan så I kan gemme den, hvis I har en konto på YouTube. Og det er heroppe, man logger ind, hvis man nu har en konto på YouTube. Hvis ikke I har, så kan det være, at det er en god idé, at man eventuelt laver en. Men der skal I bruge en e-mailadresse for at lave en. Men prøv at se, her, sådan her ser den ud lige nu. Her tænker jeg, at vi laver et fint billede, som vi sætter ind her, så det ser lidt mere spændende ud, end den her sådan græsmark, vi har her. Nå, nu skal I se her. For at finde den her side, så gør I simpelthen det, at I går på YouTube. Den helt nemme måde til lige nu er at skrive herop 6. i engelsk hed den, og søge. Så kan I se, at den kommer her. Så klikker vi på den, og så er vi inde på den. Og for at den ligesom skal gemmes herovre i subscriptions, så gør man det, at man, så er vi lige væk her, så gør man det, at man trykker herover. Der står der subscribe, og det kunne vi godt tænke os, fordi så bliver den nemlig gemt herover, sådan så man ikke hver gang skal søge i feltet heroppe, som vi gjorde før. Så vi skriver subscribe, og så kan I se, så er den gemt herover, også selvom at man bevæger sig rundt omkring på YouTube. En anden måde at komme derhen er ved at gå hen til den her e-mail, jeg har sendt til jer i dag. Der kan I se, at der har jeg sendt jer linket, så der kan man også trykke bum, og så kommer man over til den samme side. Og grunden til, at det er vigtigt, at I ved, hvordan vi finder hen til denne her kanal, jeg har lavet til os, det er fordi, at det er herinde, I kommer til at finde jeres videolektier, når I får videolektier for. Og lige nu kan I se, der er 2 fine testvideoer af lille Leica. Jamen, det var det. Jeg håber, at det giver mening for jer. Og ellers så vil jeg selvfølgelig meget gerne hjælpe jer i klassen.